Hvor sidder Lykke henne? Sidder lige der. Må jeg lige snakke med dig? Martin Geert Goldie. Ja. Tak, Martin. Det var så lidt. Hvad fanden bilder du derhen? Hvad? Du ved udmærket godt, hvad jeg snakker om. Hvad fanden er meningen? Der sidder over 100, der sidder nok 200 mennesker dernede. De har alle sammen betalt fuld billetpris over 200 kroner. Og så sidder sådan en glad amatør og fniser mig lige op i hovedet. Jeg vil kraftedeme ikke finde mig i det. Hvem fanden tror du, du er? Christian, det skal jeg jo. Du er den gladeste amatør, jeg nogensinde har spillet sammen med. Det er sidste gang, jeg spiller sammen med folk, der ikke er uddannet. Jeg orker det ikke mere. Jeg har været 28 år i den her branche. Så skal jeg sidde ved siden af en amatør, dimpe, der ikke kan en skid. Og så kommer du med sådan noget pis. Jamen, det har jeg da gjort hele tiden. Gud, du ej. Sidder og fniser mig lige op i hovedet. Det er da ikke noget nyt, jeg gør. Pludselig så har jeg lyst til at fnise. Jeg gider kraftedeme ikke have det, hva'? Ja, undskyld, Christian. Det var bare, der var nogen, der spurgte efter en autograf. Ja, jeg kommer nu. Nej, det var Lykke. De spurgte efter. Nå. Teaterforeningen, tror jeg. Ja, det var nogen på teaterforeningen.